og så vi kører. Livet her på grænsen af døden er uhyre enkelt. Det indskrænker sig til det nødvendigste. Alt andet ligger i en dum søvn. Det er vores primitivitet og vores redning. Havde vi været mere differentieret, så var vi for længst blevet vanvittige, var deserteret eller faldet. Det er som en ekspedition i det arktiske. Enhver livsytring skal kun tjene selvopholdelsesdriften og er tvunget ind på den indstilling. Alt andet er bandlyst, fordi det vil tage unødvendig kraft. Det er den eneste måde at redde os på, og ofte sidder jeg foran mig selv som foran en fremmed, når det gådefulde genskær af mit tidligere liv i stille timer, som et mat spejl viser mig omridsen af min nuværende tilværelse. Og jeg undrer mig derover, hvorledes det unævnlige aktive, som kaldes livet, har tilpasset sig selv til denne form. Alle andre ytringer ligger i vintersøvn. Livet er kun på bestandig lur over for dødens trusler. Det har skabt os om til tænkende dyr for at give os instinktets våben. Det har gennemsivet os med sløvhed, for at vi ikke skal bryde sammen for den gru, som vil overfalde os, hvis vi tænkte klart og bevidst. Det har vækket kammeratskabsfølelsen hos os, så vi kan undgå ensomhedens afgrund. Det har givet os de vildes ligegyldighed, så vi trods alt hvert øjeblik kan opfatte det positive og gemme det som reserve mod intethedens anfald. Så lever vi et hårdt og lukket liv på den yderste overflade, og kun nu og da kaster en oplevelse gnister. Men der slår en overraskende flamme af tung og forfærdende længsel igennem. Det er de farlige øjeblikke, som viser os, at tilpasning dog kun er kunstig. At den ikke simpelthen er ro, men den skarpeste anspændelse for at opnå ro.